Eloise, så er det den ene eller anden, den 21. eller den 21. april, det er fredag. Og jeg har lige fået fri. Og Mutti har også fået fri. Så nu skal vi på cykeltur. Og vi skal ud til herfra, og så skal vi til Hørning og Myggen og Syvvej, og så videre ned forbi Østrig stedet, ligner det. Og så ud til Ringsø, så vender vi rundt derude, så mere eller mindre kører lidt den anden vej tilbage til Ring. Og så kører vi mod Østerling, men inden vi kommer til Østerling, der kører vi til Aarup, hedder det. Og så kommer vi ud, der var alle, hvor der er 2 kilometer til alle steder i krydset. Og derfra, der kører vi så til Vesterælling og Fløjlstrup, Moskær, Viring, Ammelheden, Rema og hjem. 45 km, og det er fantastisk vejr. Det er den varmeste dag, klart varmeste dag i år. 17,7 grader står den på lige nu. Så det er varmt at komme ud og nyde det. Og jeg har fået sommercykeltøj på. Det eneste, der ikke er sommercykeltøj herpå, det er, at jeg har fået min skiundertrøje på stadigvæk. Fordi jeg tænker, at når vi på vej hjem, så kunne det godt være, at temperaturen er faldet lidt. Men ellers er det fuldstændig sommercykeltøj, altså i en lange udgave, med lange bukser og lange ærmer. Så det bliver bare skide godt. Så er vi på vej op mod Myggen. Lige her ved alle alletræerne. Landevejsalléen. Hvad? Landevejs alene. Ja. Med alletræerne. Ja. Så når vi kommer til Myggen, så er der gået 10, eller gået, så har vi kørt 10 km. Så og det er fint med tøj, det er fået på i hvert fald. Ja, det er også for mig. Så der er ikke noget kulde tingling over det. Nej. Det lugter til gengæld. Det lugter til gengæld. Så er der noget til næsen også. Der har nok været en landmand på spil. Ja. Så kommer vi klar for vi Østrigs hytten op. Ja, den kommer lige nu her til venstre. Ja. Here it is. Here it is. Ja. Så lige er sådan en hytte nede fra alverne, eller hytte og hytte. Lidt stort, et hus fra alverne af. Ja. Men også et landskab, man kigger ud i, ja, det ser måske ikke så meget ud på billedet her. Men det er faktisk lidt kuperet, og man kan ikke kigge uden for det. Nej. Fordi der er sådan bakker hele vejen rundt. Ja. Så lidt sjovt. Ja, det er. Nu kommer vi ned og skal krydse landevejen. Ja. Mellem, jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder. Men det går mellem Rosenholm, kan man sige, og Avning. Ja. Og så går det til Ring. Ja, flot. Så går det til Ringsø. Ja. Ja. Kører 19,5. Der er jo lidt over 45, så det skulle være cirka ved 22,5 eller lidt over mellem 22 og 23, der runder vi ud ved Ringsø. Okay. Og så går det tilbage i medvind. Ikke fordi det blæser ikke så meget i dag, og ikke som i går, der er ude at cykle. Nej, nej. For at arbejde af. Men vi får medvind på vej hjemme af, eller sådan en side medvind. Nu er vi sådan en side modvind, kan man kalde det. Det er lidt uautoriseret sø, men sø, det er det. Men det var troligt, det ligger så meget vand. Det var også det, vi snakkede om den anden dag. Ja. At det var faktisk ikke regnet så meget. Det er jo et stykke tid siden, det har regnet, jo. Ja. Men der er stadigvæk en del vand rundt omkring. Også mange biler i dag. Jeg synes ikke, det plejer at køre nogle biler herude nærmest. I dag, der er der. Ja, det er nok flyvaftens trafik, er det ikke? Ja, det kan godt være. Der er også lidt vand derude på søen. Eller hvad hedder det? På marken. Og en eller anden trækirke dæmmer der. Hvad det så end er for noget fidus. Nå, og så skal vi dreje her nu. Jeg ved ikke lige, hvor langt vi har kørt. Men det kan vi lige se, når vi kommer rundt og svinger, hvor langt vi har kørt.
skal bare lige have den der væk. Der står, vi har også noget, vi skulle dreje. 22,1. Ja, lige knap halvvejs har vi kørt. Så, så går det mod ring, og så skal vi prøve noget nyt jo. Men det er kun en lille afstikker på nogle få kilometer nyt, vi skal prøve. Ellers så kender vi det, men sådan er det jo. Fordi vi kører tit. Ja. Sådan relativt rundt om Assentoft jo. Revier. Ja. Cykelrevier. Ja, nemlig. Og der ligger Ring Sø inde bagved. Vi kan ikke se den. Vi har engang prøvet at komme ned til den, men det er nærmest umuligt at komme ned til den. Så det er ikke sådan, at man sådan lige kan. Man kan hen i her og hen i den her ende, den kommer fra. Men ellers så er det svært. Så det gider jo bare ikke have folk derned. Der er ikke sådan en søbred, man kan komme ned til nogle steder. Anden, hen i anden, der er lige lidt græsplæne. Ja. Se, hvor glød og varmt det er. Ja. Du har fået drikkepause. Ja. Og vi har fået solbær. Solbær. I dag, i stedet for hindbær. Eller hvad er det i den anden? Nej, det er bare bær. Og den hedder bare bær, den vi får, ja. Men ja. Den hedder ved solbær. Ja. Black currant. Og tænker jeg, så skulle have lidt mere punch på... Ja, men det er fordi den er ved at være udløbet, eller det var den faktisk lidt. Ja, den er en lille smule mere vandet, ja. Men ude i markedet sådan set. Ja. Men det er den anden, vi bedst kan lide. Ja. Jeg tror ikke, der er der en, der hedder Tropical også. Ja, jeg ved ikke, hvordan den er. Man kunne prøve det selvfølgelig. Ja. Ja. Jeg er ikke sikker på, at de har over i Harald Nyborg. Mm. Det er fordi, at ja, vi købte dem over ved Cykelgear engang, og de her cykelbutikker der. Men over ved Harald Nyborg, der har de tre slags. Der har de den der, vi godt kan lide bær, og ja. Så har de også den her, tror jeg. Ja. Og så tror jeg, de har en mere. Okay. Men de har nok kun dem, der er mest populære. På en måde, ja. De andre påstår, at vi kan købe dem alle sammen. Men det er faktisk billigere derovre. Ja, altså i Håndniveau. Ja. Mm. Det er billigere at købe det også, selvom man altså, selvom trækker portoen fra, kan man sige. Ja. Så er de stadigvæk billigere derovre. Ja. Så de har jo bare en bedre aftale. De er faktisk billige, de der cykelbutikker, der er med alt muligt. Ja. Men lige det der, det kan man få billigere. Ja. I Harald Nyborg. Nå, men nu er vi oppe på cyklen igen. Vi kommer ikke hjem på den her måde. Vi har jo halvvejs cirka hjem, tror jeg. 23.49 har vi kørt. Og der er 21.32 tilbage. Nå, men det er den retning der, det går i. Så er vi kommet på noget af det nye. Det er jo bare en grusvej. Og ikke en asfaltvej. Nemlig. Det er jo det gode ved det, når man er på mountainbike, så gør det ikke noget, at man får sådan en lille overraskelse her med en grusvej. Okay. I modsætning til, hvis man bræser cyklen, så er det lidt mere træls, for at sige det. Ja. Så er man nok kørt udenom. Ja. Men nu er det den her vej, det foregår. Ja. Så kommer vi på asfaltvej igen. Lige herhen, hvor Krina hun kom ud lige om et øjeblik. Nu er hun på vej, kan man se. Prikken derovre til højre, det er hende. Nå, men nu kommer vi ned til der, hvor alting står 2 kilometer til herhenne. Ja. Der har vi aldrig kørt før. Det er en oplevelse. Det er en episk oplevelse. En epic ride. Vi ser Fløjelstrup og Randers. Nej, det kan du selvfølgelig ikke. Det er stof. Men i første omgang Fløjelstrup. 1 kilometer. Nå, så kom vi forbi op ved Ammelheden. Ja. Der var simpelthen for mange turister til, at man kunne få den op af lommen, kameraet. Okay. Man skulle sno sig ind imellem dem. Nej, det var et moras. Simpelthen. De valgfartede jo derud ja, til graven. Ja. Så men nu er der ikke så langt igen. 5 kilometer, vil jeg tro, cirka, der er hjem herfra.
Så til Rema, så er vi halvvejs, og så hjem, så er vi hjemme. Det giver sig selv. Så er det dejligt her i medvind, medvindstur. Ja. Så og det er stadig varmt. Det er også 15,8, og jeg er ved at kigge lige før på cykelcomputeren. Stadigvæk. Okay. Og så siger man, at det ikke blæser rigtigt, fordi vi kører medvind. Så føles det bare rigtig fint. Ja. Så er der kommet køer på marken. Med lang hår. Langhårskøerne her. De bræger også noget. Eller murer, eller hvad det hedder. Men langt hår, det har de i hvert fald lidt. Nogle af dem specielt. Nå, men nu vi starter på landevejen. Der kommer lige en lille... En lille stejl bakke af en sag her. Og så er vi oppe på landevejen. Og så er vi lige igennem en lille skov, og så er vi hen ved Rema. Nå, så er vi snart hjemme. Vi er kommet til Klostervej. Og så kommer vi til Sandervej. Så 400 meter cirka, så er vi hjemme. Så ja, vi kan lige få en status på det, når vi ender hjemme i indkørselen. Kan du høre? De ringer for os. Yes. Epic. Helt klart også, de ringer for os. Bare stop det dingeri, i stedet for. 44,7 stod min på. Jamen så er det ikke lige færre en opdatering. Ah, okay. Nej, det er jo det samme, vi har kørt det samme. Ja. Så det var en fin tur. Ja. Så jeg ved ikke lige, hvor varmt det er nu. Nej. Nu er den slukket computeren, cykelcomputeren. Men der er nok stadigvæk 15,5. Ja. Så det var en god tur. Ja. Har det. Nemlig, så var ind med tingene i skuret. Yes. Oh. I gang med at lave mad. I gang med at lave mad, ja. Så kan vi spise ud af driveren, forhåbentlig. Ja.